Men i hvert fald så har vi været alle steder for at lave det her program. Ja. Og vi har også kigget i dine skrivebordskuffer. Og der ligger jo faktisk materiale til flere albums. Og noget af det, som jeg er blevet meget overrasket over, det er, at du er Peter. Hvad? Hvad mange ikke ved, utrolig poetisk. Nej, hvad nu det? Jo, du er. Og ved du hvad? Vi har fundet et nummer, der er så fint og poetisk, at vi faktisk ikke synes, at den danske befolkning skal snydes for det. Pølse. Nu kan jeg mærke du på vej, menneskepølse. Tile handler kun om dig, for du finder selv din vej midt igennem mig som en lej. Menneskepølse, er du mon svimmel eller sej? Og nu mærker jeg det selv. Vi skal sige farvel. Du speciel. Frodin, Peter, hvad var det her? Det var, der skulle være lydprøve inde i Tivoli, og så Frans lavede en akkord, og så sang jeg menneskepølse. Og så, så havde vi, hvor mange forestillinger spillede vi? 110. Så var der jo mange lydprøver, og så blev det til denne lille sang. Menneskepølse. Tusind tak for den i hvert fald.